Hallo Isa, jeg vil gerne lave en lille video af mig, hvor jeg snakker på dansk, fordi det er nu 6 måneder, og jeg har boet i Danmark, og jeg har ikke planlagt, det er bare mig, det er bare, hvad jeg kan tænke om, hvad jeg kan sige, så det, jeg skal ikke redigere den her video, det er med mine fejl, osv. Så jeg vil gerne tale, fordi det er 6 måneder, jeg kom først til Danmark af slutningen af august 2018. Det er lige nu 1. marts 2019, så det er 6 måneder, som sagt. Og jeg vil lave en lille video, så jeg kan se, hvor langt jeg er kommet med det. Og så 6 måneder senere kan jeg kigge tilbage og forhåbentlig mærke en stor forskel. Så jeg vil tale om mit liv her. Jeg er super glad for at bo her i Danmark. Jeg bor i Albertslund, en lille bydel cirka 15 km væk vest fra København. Og jeg er simpelthen så glad for at bo her. Jeg bor i et dejligt hus sammen med en kvinde, som hedder Elsa. Og vi er blevet rigtig gode veninder. Jeg er også glad for mit job. Jeg arbejder sammen med mange folk, og vi kommer godt sammen. Jeg har en masse, masse af forskellige opgaver, så jeg er rigtig glad. Jeg tror, det går godt for mig. Jeg synes, det går godt for mig. Hvad andet kan jeg sige? Nå, jeg kan ikke tænke på noget, at jeg skal sige. Ja, jeg er glad for at bo her. Det er en dejlig bydel i Albertslund. Jeg har en skov tæt på her. Og en lille bakke, som jeg elsker at gå en tur til. Ja, jeg er rigtig glad for at bo her. Jeg er så... Jeg føler mig meget lykkelig og heldig, at jeg har fundet sikkert en dejlig kvinde, som jeg bor med, som hedder Elsa, har jeg sagt. Jeg glemmer mit job. Jeg skal sige om sproget også. Jeg går 2 gange om ugen til sprogcenter i Glostrup, og det har hjulpet meget med mig. Jeg kan godt forstå meget bedre dansk. Jeg er meget hurtigere at forstå. Det er stadigvæk lidt svært for mig at tale på dansk, fordi jeg må koncentrere mig, jeg må tænke meget om, hvad jeg skal sige. Og nogensinde starter jeg en sætning, uden at vide, hvordan jeg skal færdiggøre sætningen. Ligesom det. Jeg tror, det var alt, at jeg vil sige. Som sagt, jeg skal komme tilbage forhåbentlig om 6 måneder. Og så se, hvor langt jeg kommer indtil det. Og ja, jeg må også prøve at sige rød, rød med fløde. Nej, det kan jeg slet ikke. måske aldrig kan jeg. Så tak fordi du så med. Jeg håber du får en rigtig god weekend. Jeg er lige på vej til London i dag. Hygge. Det var dejligt at du så med. Jeg håber det var interessant for dig. Og ja, vi ses igen. Tak. Hej hej.